Det at samle pant, det kan da godt få nogen været tabu, fordi at der er folk, der ser ned på det. Men på den anden side, man tjener jo selv ærligt og redeligt sine penge og gør et stykke arbejde for det. Det kunne selvfølgelig være rart, hvis der var en form for sortering, der gjorde, at man ikke skulle stå med hænderne nede i skraldespandene, men det kunne være rart. Vi er i Kødbyen, hvor vi har samlet nogle folk, der skal være med til at udvikle nye midlertidige pantsløsninger. Det er tre designere, industriel designer Martin, Claus, der er iværksætter, og os designer, og Bo, der er produktudvikler. Der er et stort behov for at skabe mere værdige løsninger for pantsamlerne, der går og roder i skrald. Derudover så er der 140 millioner kroners pant, der ikke kommer retur hver år. Tænk så, hvis den pant kunne komme retur til nogle af pantsamlerne, der har rigtig meget brug for de her penge. Nemt kunne integreres med de eksisterende skraldespande, der er i København, og noget, der kunne være et godt supplement til det ved siden af. Det bringer en del af tabuet væk, fordi at det vil gøre det mere værdigt at kunne samle panten direkte op derfra. Der er nogle rigtig gode bud på, hvordan det kan komme til at se ud, og jeg tror, det vil kunne spænde rigtig godt af.